Come in. Ja, sådan her ser man ud, når man er vildt overrasket, men alligevel har nordjysk coolness nok til at skjule det glimrende. Og det har Jens Jørgen Møller Nielsen, som er årets modtager af DBU Jyllands rejselegat. Coolness havde været også rigeligt af i den her dag i november, hvor DBU Jylland var gået sammen med gode kræfter i Jørgen IF for at overraske Jens Jørgen Møller Nielsen med prisen. Hvilken reaktion kan vi forvente? Et grønt af en eller anden art, og et stille grin også. Ja, den reaktion var nok ikke helt skudt ved siden af. Men når det kommer til klubarbejdet, nøjes Jens Jørgen ikke med et grønt og et stille grin. Han er meget tydelig, det kan jeg godt lide. Han er rigtig tydelig, og man ved, hvor man har ham henne. Ja, årets modtager af DBU Jyllands rejselegat er tydelig. Men må ikke de fleste af det, som i den grad har en passion. Jens Jørgen er først og fremmest passioneret for det, han laver. Og han har altid været passioneret i vores ungdomsudvalg som kampfordeler. Og da han samtidig er en intelligent fyr, så gør de to ting, at han er guld værd for en klub som HI. Ja, sådan siger klubbens inspektør og en kollega fra et af de utallige udvalg, han er en del af. Men hvad siger han egentlig selv? Det betyder rigtig meget. Altså, fodbold er mit liv. Det tror jeg også, hvis du spurgte min hustru om, og mine børn, så tror jeg bestemt, de vil sige det samme. Jens Jørgen Møller Nielsen har utrætteligt hjulpet klubben siden 1985. Primært som kampfordeler, men han har også været aktiv som træner i mere end 40 år på ungdoms- og seniorsiden. Han har været i bestyrelsen i Jørgen IF i flere perioder, og så har han altid været klar med et godt råd eller fem, hvis nogen af naboklubberne har været i tvivl om turneringsproportioner, turneringsbestemmelser og lignende. Jens Jørgen Møller Nielsen har lagt utallige timer i frivillig arbejde. Og selvom aftensmand i skysovs ikke konstant går rundt og eftersøger skulderklap, så er det her alligevel en skøn overraskelse. Man går ikke ind i det her, fordi at man skal have en påskyndelse, men når den så kommer, så er det jo guld værd alligevel. Jens Jørgen Møller Nielsen er en mand, som på sin egen gemytlige facon efterlader indtryk i de folk, som han møder på sin vej. Det gælder også for Bo Jeppesen. Han betyder utrolig meget, og også personligt for mig. Og han er ikke bare vores omvandrende leksikoner har hjulpet med at få kampene afviklet her bag ved mig. Han kender DBU's regler ud og ind, fordi han er også som medlem af DBU's diverse repræsentantskaber og udvalg, så har han også været med til at påvirke politisk, hvordan dansk fodbold skulle udvikle sig. Og det, så han kan det hele. Ja, han kan måske nok lidt af det hele. Og så alligevel, han kan nemlig ikke skjule sin glæde over at være årets modtager af DBU Jyllands rejselegat. Og lad os så slutte, hvor vi startede. Med overraskelsen af årets modtager af DBU Jyllands rejselegat. Med et strejf af nordjysk coolness. Ja, tak. Fra os alle sammen. Det var da voldsomt. Ja. Jamen.